har vi et spørgsmål fra Vietnam Boy is here, som spørger: hej Robin, er det muligt at skifte sit grafikkort ud? Og hvis ja, hvordan gør man så? Well, det ankommer på hvad du har. Hvis du har en bærbar, er chancen for at du kan skifte sit grafikkort meget lille. Kun nogle bærbare bruger de her MMX-kort. Jeg har faktisk et liggende, hvis du kan se. Dem her. Meget få bærbare, nogle nye, de fleste nyere gør nok, bruger de her kort. Det er et MMX-kort. Og well, det her det er en, jeg mener det var vist en, jeg tror det var en 9600 GT det her, altså GeForce. Og well, det er jo ikke til det store, det er ikke til det så smart at begynde at opgradere det grafikkort, som er din bærbare, vil jeg sige. Som regel er sådan et grafikkort her i den størrelse her så ekstremt dyrt i forhold til hvad du får ud af det. Du vil så godt købe en ny bærbar, så har du et helt ny bærbar, så har du din gamle stadigvæk, der fuldt fungerende. Så der er jo et marked på dem, for dem her, men de sælger som regel for en del. Godt nok ikke det her, fordi den er ret gammel nu. Den er rimelig forældet, så den er ikke ret meget værd mere. Men hvis det er en stationær derimod, så er noget helt andet. Så kan du sagtens udskifte grafikkort. No problemo. Ekstremt nemt. Prøv så. Hvis nu vi lige kigger herinde. Lige der. Der sidder mit grafikkort. Lige der sidder mit grafikkort der. Som har lidt powerledninger. Og det kan du frit skifte ud, som det passer dig, hvis du så har sådan en type der. Eller så nok et integreret du har, så kan du bare sætte et grafikkort ind i. De fleste nye computer kører altså med PCI Express, så du kan næsten køre med hvad som helst. Bare husk at tjekke på størrelsen, så om det passer dit kabinet. Det grafikkort går faktisk hele vejen her til næsten, så det kan næsten ikke engang være der. Og så samtidig med, så husk at tjekke, om din strømforsyning er stor nok til at trække sådan et grafikkort. Min kræver en 500 watt strømforsyning, på grund af at den kan trække ret meget, når den kører under full load. Og når du har 500 watt strømforsyning, er det ikke sikkert, at den 100% leverer alle 500 watt. Og det kører til forskellige channels osv. Der er jo flere strømforsyningsdele i den. Så ja. Husk at få tjekket det der, og du kan sagtens købe et bedre grafikkort til din computer, hvis det er stationær. Men selvfølgelig er det ikke altid, du vil få. Husk, at hvis du sidder med en Pentium 4 for eksempel, sådan en rigtig gammel processor, så får du ikke rigtig noget ud af at opgradere dit grafikkort, for så er det nok ikke dit grafikkort, der er problemet, så er det måske din processor, der er det. Så husk, det skal sådan køre lidt sammen, fordi hvis du har en dårlig processor og et rigtig godt grafikkort, så får du dårlig performance. Har du et dårligt grafikkort og et rigtig godt god processor, får du dårlig performance. Hvis de begge to er dårlige, får du dårlig performance. Hvis de begge to er gode, får du nice performance. Det skal køre lidt sammen. Men som regel, så hvis du har en kort to kort, noget problem med at svare, køb en grafikkort. Håber du svarer på dit spørgsmål. Link i kontakten på flere spørgsmål, send mig skid på YouTube, eller send en video svar.